Det jeg faktisk vil komme ind på her, det er den der Robinson-kultur, man har dyrket her inden for politik de sidste 3-4 uger, hvor man næsten alting har gået med beboelsen af nogle øde øer. Torben Larsen var heroppe for noget siden, og jeg er meget enig med hans synspunkter. Der var dog én ting, han ikke havde, og jeg har hørt andre, at hele den der operation faktisk var begyndelsen til den socialdemokratiske valgkamp. Der var et læserbrev forleden dag i Jyllandsposten, hvor der var en, der skrev retorisk: De radikale venstre truer med at forlade regeringen. Hvem er det en trussel imod? En ren fejl, sådan lyder forklaringen fra de radikale på, at udviklingsminister Anita Bay Bondegård i mange år har optrådt med en ukorrekt akademisk titel på de radikales hjemmeside. Jamen, jeg ved ikke, hvad motivet skulle være, og altså, jeg har altid været meget åben om, at jeg ikke fik skrevet det speciale. Jeg er jo ikke den eneste her i verden, der er kommet ud af et studie uden speciale. Indtil i formiddags kunne man på den radikale hjemmeside finde en præsentation af Bondegård, der begynder sådan her: Jeg er 34 år, kan længe mærke i engelsk og spansk. Hjemmesiden er nu fjernet, som vi hørte, fordi ministeren aldrig fuldførte studiet. Og som om titelhistorien ikke var ubelejligende nok i sig selv, ja, så kom den netop frem den dag, hvor udviklingsministeren skulle en tur til Vestjylland for at diskutere en mulig folketingsopstilling i Holstebro-kredsen. Og det har fået den lokale kandidat gennem 5 år på barrikaderne. Den økologiske jord på Granly er ved at være klar til forårsarbejde. I 30 år har Christian Jessen drevet gården i Midtjylland, og han har svært ved at kapere, at det radikale venstre nu vil forsøge at få Anita Bay Bondegård opstillet i Holstebro-kredsen, når hun ikke har tilknytning til området. Så får du nogle gæster herover i forhold til, at du havde nogen, der boede i området. Og det mener jeg er væsentligt. Det kan vi aldrig komme udenom. Og det er også det der hele ideen i demokratiet, at det skal være... Hvorfor skulle man ellers have de forskellige repræsentanter de forskellige steder fra? Kom så, ja! Det er ikke første gang, de radikale eksporterer mulige kandidater til jyske kredse. Både Marianne Jelved og Elsebeth Gerner Nielsen er valgt i Jylland, og nu forsøges det altså igen med Anita Bay Bondegård. Det ville være lidt forkert, at du har 3 folketingsmedlemmer. Kvinder, det har jeg noget imod, det er helt i orden. Men altså, de skal altså sidde i København alle sammen. Det skal de så om her. Om der er en lille smule topstyring i det her, det kunne jeg måske godt forestille mig. Der er nogle bestemte, de gerne vil have ind. Man vil gerne have de nye, der kommer ind her, og så og køre den linje mod den der lidt... Det er da rigtigt, at landbrug tager til dreng, og der er heller de samme stemmer i det. Det er der af. Men de er der stadigvæk, og de repræsenterer et kæmpe område. Han synes, det er en uskik eller et træ, og det er så kvinder, der alle sidder på Sjælland, snuppe oplagte kandidaturer i Jylland. Er der ikke noget om det? Jamen altså, jeg synes, at det er medlemmerne i Ringkøbing Amt, der skal afgøre, og i Holstebro-kredsen, der skal afgøre, hvem de synes, der skal være deres kandidat, kvinde eller ej. Jo, men altså, hvis vi så ser bort fra det med kvinderne og kigger på, at der sidder en lokal kandidat her, og det demokrati må jo også bestå i, at man sikrer sig en lokal forankring. Det kan man jo ikke ligefrem tale om med dig, der kommer rejsende til med fly. Jamen, demokratiet består jo i, at det er de radikale medlemmer, der vælger, hvilken kandidat de vil have, og det må vi jo se, hvilken kandidat de gerne vil have. Så du køber slet ikke den præmis, der handler om, at du kommer rejsende til og tager noget fra en lokal kandidat? Altså, jeg er ret overbevist om, hvis jeg kender vestjyderne ret, at de også er villige til at fortælle mig, hvad det er, der er vigtigt for dem. Der har været en del blæst om din person senest i dag med den der forkerte titel på jeres hjemmeside. Kan du garantere kredsen her, at du aldrig har været inde på den hjemmeside, eller brugt den kan lægge mærketitel til noget som helst? Jamen, altså, jeg har talt med kredsen om det i dag og sagt, at det her er en sag, og at det er de jo nødt til at tage med ind i billedet. Tak til Anita Bay Bondegård fra Karup Lufthavn. For lidt siden vandt udviklingsminister Anita Bay Bondegård afstemningen om posten som folketingskandidat i Holstebro-kredsen. Hun slog en lokal kandidat af pinden, og vores medarbejder Ernst Møller er på stedet. Og Ernst, hvorfor droppede de deres lokale kandidat? Ja, hvorfor de droppede deres lokale kandidat, det kan man knap sige, de har gjort, fordi det blev en uhyggelig spændende afstemning. Anita Bay Bondegård, hun vandt med 32 stemmer mod 30 stemmer. Så man kan vel næppe sige, at nogen er droppet, men realiteten er altså, at udviklingsminister Anita Bay Bondegård nu også kan kalde sig folketingskandidat. Men inden vi lige tager en snak med den nyvalgte kandidat, så lad os lige kigge på baggrunden for hele aftenen her. Mange menige radikale partimedlemmer er mødt frem til generalforsamlingen for at afgøre, hvem der skal være kredsens folketingskandidat. I de seneste 5 år har Christian Jessen, 59 år og økologisk landmand fra Skals ved Viborg, været kredsens kandidat. Men for en måned siden meddelte kredsbestyrelsen,
at man hellere vil have den 37-årige udviklingsminister Anita Bay Bondegård som folketingskandidat. Jeg mener, at hun for eksempel kan udtale sig med større vægt omkring arbejdsmarkedspolitik, omkring socialpolitik og omkring retspolitik. I øvrigt mener jeg, at hun behersker flere ting i det politiske spektre, end Christian Jessen gør. Ja, det var altså kredsbestyrelsens kandidat, der vandt, nemlig Anita Bay Bondegård. Så kneben som med 2 stemmer, 32 mod 30. Anita Bay Bondegård, hvad er dine følelser her oven på den smalle sejr? Jeg er glad. Det er mig, der er kandidaten, og det er jo det, jeg er gået efter, så jeg er meget glad for, at det var det, der blev resultatet. Du blev valgt, men din modkandidat fik kun 2 stemmer færre end dig. Hvad siger det dig om stemningen her i kredsen, som du nu overtager? Jamen, de siger jo, at de synes, at vi har gjort det ret godt begge to, og sådan er det, men der er kun én kandidat, og jeg kunne også forstå, at de egentlig gerne ville have haft 2 kandidater, men sådan er det jo ikke. Men det er jo egentlig ægte radikale følelser, at man skal vælge, man ikke kan vælge. Ja, det ved jeg ikke. Det er vel udtryk for, at de har haft et valg imellem 2 gode kandidater, og så bliver resultatet, som det bliver. Du er sådan en vraget kandidat. Ja, det må jeg være. Ja, det er så det. Det er så det. Og nu får jeg en masse fritid. Men 2 stemmer mangler du, eller reelt 3 stemmer. Sådan er det. Sådan er det. Kan man jo gøre noget ved. Men altså sagen er den, at nu kan jeg gå hjem på farmen, og han er ganske udmærket. Og så får jeg en masse fritid, og så siger jeg, hvad jeg gør ved det. Du er blevet kaldt den sidste husmand i partiet. Er det her et skifte i linjen? Det er det nok. Det er det nok. Det er nok den her måde, at erhvervslivet de smutter udenom det radikale venstre. Det er faktisk det, jeg har sagt hele tiden, og jeg tror, det er rigtigt.